til den her video. I dag er det 3. advent. I søndag. Nej, søndag den 3. advent. Og vi skal ud og fælde juletræet af. Og det skal vi jo bare filme. Men det er en dag i mit liv. Og jeg har jo en julegave til jer hver søndag. Og det er en advents. Men det skal nok fortsætte op efter jul. Så skal vi ikke bare ses derude eller en lille timelap derude. Så vi ses. Okay, nu fik vi det fældet os. Du kan se, juletræet fældet, og det kan I se lige her. Og ja. Ja. Og hvad var det nu, vi skulle lave? Juledekorationer. Juledekorationer. Ej, okay. Ja, det må I se. Ja, vi ses derinde, ikke? Lige herinde. Snow is falling. Okay, 20 minutter senere, så fik vi lavet. Okay, det var den. Videre til næste, når det er æbleskiver. Så har vi fundet æbleskiver. Og jeg har prøvet kakao, det er ikke særlig vildt, men og se, det billede fra sidste år. Der er også et fra halvalderne. Men det er så lukket nu. Corona. Ja. Ja. Så jeg tænker, vi ses. Det er jo en dag i mit liv, for det er ikke kun herude, så vi ses. Det er det næste, der sker. Det ved jeg ikke, hvad jeg ses. Okay, nu er vi kommet hjem, ikke, Rasmus? Mm. Og han sidder lige her. Og, vi har fået juletræ, og vi fik æbleskiver, og mine dekorationer har jeg fået lavet. Så lige om lidt, der skal mig og Rasmus og nogle andre, vi skal ned og optage noget. Hvad skal man sige det agtigt? Noget på banen. Fodboldbane. En fodboldbane. Noget musikvideoagtigt. Ja, altså vi skal bare nå at spille noget fodbold. Og så skal der blive optaget lidt. Sådan. Men jeg ved ikke, om det kommer på YouTube. Jeg har det store kameraudstyr med, så vi ses, ikke? Hej. Hvad så, Asram? Du er hjertelig velkommen til endnu en video her på... Hvad? Anden søndag advent. Ja, det er anden søndag advent, og i dag der er det en dag i mit liv, og det er jo min adventske... Ej, vi skal lige tage den op. Det skal jo være tredje anden advent. Hvordan? Prøv lige at stoppe.